Goddag alle sammen, og velkommen tilbage her til Grid 2. Det er nu episode 5, og vi er stadig i gang med World Series Racing, eller WSR. Så ja, det bliver skide godt. Lad os da bare komme i gang. Den der vandt vi, førsteplads, så lad os da tage den der motor, et eller andet series. Den er 5 km. Vi så lige, hvor mange runder den var. Vi skal have den der bil, der er. Og jeg har noget dejligt te med her, fordi det, jeg har lidt smule ondt i halsen, så det er dejligt at drikke te. Så det er også koldt, så det er dejligt at drikke te med en bunkevis af sukker. It's just very nice. Okay, det er mod en anden en. Jason Smith. Hvad laver han, mand? Jeg skal bare ikke komme ud på de der træer der, for så skyder man af helvedes til, så går det altså bare galt, det der. Men det er et super fedt spil, jeg elsker det sgu. Jeg kan bare ikke lade være med at komme i gang med at optage. Det bliver sgu dejligt. Eller det gør jeg jo så nu, så det giver jo ikke nogen mening, og det bliver dejligt. Det er dejligt, om man så siger, ikke? Nå. Du er hårde type, var, så kom det da bare lidt hurtigere. Ja, det er udmærket. Det er fordi, jeg kører super godt. Jeg kører bare stabilt, kan man sige. Det er fordi, jeg sådan chancer for vild. Jeg kører bare stille og roligt lækkert. Den skrider godt, den anden her. Jeg kører jo sådan rimelig stabil og sikker. Man kan jo ikke følge med. Det skulle jeg så ikke have sagt. Ja, der er skarpt sving. Nej. Kommer han smadrende forbi mig sikkert. Jeg vil lige tage os lidt sammen her. Jeg tror, den slutter lige om lidt, den der bane, mener jeg. Fordi bilen kører super hurtigt. Jeg kan ikke køre næsten 200, men det føles ikke særlig hurtigt. Jeg slutter, jeg tror, at den slutter heroppe. Nu skal jeg altså bare ikke fucked up, jeg skal. 100% sikkert. Dejligt lækkert. That's very nice. Så lad os continue. Så det er jo super lækkert. Jeg håber, I nyder det, hvis I gør. Så må I meget gerne like videoen, kommentere den, hvis I synes, at jeg skulle gøre, eller kunne være fedt, eller noget bedre. Så, ja, og hvis du disliker, ja, så gør det. Men I må gerne, I må gerne skrive noget kritik, eller hvorfor I disliker, så vi kan bruge noget konstruktiv kritik, så vi kan blive bedre. En anden? Austin Page, det lyder meget sygt. Hvad laver han, mand? Sådan en svindler. Jeg gider ikke, jeg synes ikke, det er fedt at køre i folk. Jeg synes bare, det er snyd. Jamen, han kører ikke så hurtigt. Lad os lige lægge os i røven her. Ej, hvor kører han langsomt. Jeg tror også, at vi skal have sat sværdeskranen lidt smule op. Og jeg synes sgu ikke, jeg får sådan den store udfordring. Altså, jeg tror, at vi går efter det her løb her. Lige prøver også at se, om det er for meget, eller om det er sådan tilpas. Det er ikke fordi, jeg sådan får det store. Sådan en konkurrence. Det kan også være, at de bliver bedre med løbet, eller med historien, eller hvad fanden man siger. Lige pludselig bliver de bare sindssyge, eller sådan noget. Jeg ved det sgu ikke. I don't know. Så ja, det bliver skide godt det her. Jeg
synes faktisk, den her bane, den er faktisk alligevel rimelig lang. Den prutter godt nok, den bil her. Det var da helt sindssygt så meget, den prutter. Altså, hvad fanden skal man gøre? Så skal vi passe på. Åh, det var tæt på det der. Fuck. Jeg skal prøve at tage et ordentligt sving. Skal vi lige lave et ordentligt sving? Ja, det var udmærket. Nej, hvor sikkert folk lot der udenfor. Eller, ude fra bjerget, ikke? Ja. Det er sgu ikke sådan super svært, det her. Så det, jeg tror også, jeg skal prøve at sætte det op. Og så lige se, hvad de så kan. Hvis noget hardcore shit, eller hvad fanden det skal. Det er meget flabet, ikke? Is indenfor, jeg? Så nu skal vi mod... Ja, det ved jeg sgu ikke. Det er super godt, det her. Det bliver sygt, det er godt. Sygt, det er godt. Ja. Nu skal vi imod... Hvem skal vi imod? Skal mod Bruno Silva, har man jo også mod i andre episode. Den kan vi tjekke ud, hvis I ikke har set dem. Men vi kan sgu ikke noget af. Så smadrer han bare ind i mig, det er svin, mand. Jeg tror godt, man måtte. Men vi kører bare væk fra ham. Ej, nu slapper vi lige det. Kom så foran, så kom foran mig. Ej, for kører han langsomt. Hvad laver du? Jeg gør det, hvad det passer mig, mand. Så er det ikke lov at indhente ham. Hvis vi kan det, så har han fandme dårlig. Men det er også det sidste, og så kan vi gå ind og ændre på sværhedsgrader. Forhåbentlig. They'll try everything to stop you passing. Timing your move will be essential. Jeg er jo pisse dårlig, så det er jo lige meget. Ah, okay. Det kunne jeg slet ikke finde noget af det der. Men også den nemlig afdelte den der JPK-ting. Kofta! Fuck, hvor er jeg flabet. Jeg synes... Fuck fedt at gøre det her. Sjov. Oh no. Hvad skal vi? Nå. Ej, vi ligger op bare leger nu, altså. Så jeg kører over. Slet ikke seriøst. Skal jeg lige tage ham og vise godt, jeg kan godt finde noget at køre bil? Altså, i spillet. Nok ikke. Åh, jeg kan. Måske ikke godt i bilen. Jeg har faktisk kørt en bil rigtig i bilen. Så lad os lige smadre ham fuldstændig. Nu har han altså fået et ordentligt forspring. Nu kan han altså ikke klage, han kan ikke. Jeg griner, hvis han vinder. Hvis jeg ikke når at komme op til ham. Fuck, det er kraftet med det her. Jeg tabte sgu. Og kæft, den bakker han langsomt. Fuck, hvor fail, mand. Så tabte jeg sgu. Nå, ja ja. Det er typisk sådan noget, ikke? Det er så typisk sådan noget. Ja, det kan jeg også godt. Men vi skal stadig lige sætte sværhedsgraden op. Jeg tror, vi kan gøre nu for helvede. Det bliver spændende at prøve. Og se, om vi kan. Okay. Why don't you try and meet some of those sponsor objectives? It's a good way of reaching new fans. Go ahead and check your options, driver details, edit. Ah, det er nok ikke den. Options, kan det være den? Controls. Det er nok den der. Så det er den der ligger på nu, ikke? Så lad os tage den der, lad os prøve det. Lad os prøve at se, hvad de så kan.
Om det er sådan sindssygt svært, eller om det lige kan gå. Hvad var det sådan noget sponsor, John? Og det vil... Det gider jeg sgu da ikke, mand. Sådan der. Sådan der. Så lad os da se, hvad de kan. Hvad de kan, de bøver der. Og ja, ja, jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er sådan lidt lost, jeg snakker bare random. Hvis I godt vil vide, hvad for nogle ting, jeg bruger til optagelse, til udstyr, til mikrofon, til alt, så har jeg faktisk lavet en setup-video her. Min 50 sub special. Super lækkert. Det kan I gå ind og tjekke på min kanal. Under videoer, så under. Så kører vi nu. Så lad os da se, hvad de kan. De bager her. De kører sikkert rimelig hardcore nu. Kommer nok sådan 5. plads eller sådan noget. Jeg hader den bane her. Jeg har spillet det før på Xbox, hvor jeg næsten havde gennemført det. Så jeg ved sådan meget af det. Jeg hader de baner her. Det var da godt at vide. Ikke fordi de kører sådan sindssygt overdrevet hurtigt. Men udmærket. Jeg kan stadig kun på 7. plads. Fuck nu af med dig, man. You motherfucker. What the fuck, you? Oh my ass, man. Husk, man har kun 5 af dem her, så det er ikke sådan helt 100% snud. Nu skal vi altså lige derop. Ej, der er heldigvis 3 runder. Vi skal altså højere op. Det går simpelthen ikke, det her. Kommer heldigvis ud på en lang side. Lad os så se, hvad vi kan, det er. Vi burde kunne tage den fuld smadre. Ja, ja. Nu skal vi passe på hernede, for nu kommer der så knald på, der gør. 2 laps to go. Nu skal vi fandme passe på. Det tror jeg. Åh, det var, ja, det var udmærket. Det kom lidt tættere på dem. Minimum top 3, eller så er jeg ikke tilfreds. Fuck, de andre, de kører hurtigt, man. Ah, kom nu, man. Kom så. We've got a good chance at a top 3 finish now. Åh, fucking fisse. That's you into the top 3. Åh, de ligger langt fremme, de gør. You're gaining on second. You got a 5 second gap to cover. Så nu kører vi altså kører vi altså. Jeg tror godt vi kan nå dem. Husk nu, vi har en hel runde til. Hvor vi kan få fyret sådan gas af, hvis man kan sige det sådan. Noget benzin, noget CO2, wuhu! Men vi håber fandme, at det er altså ikke super godt, hvis det er sådan det her. If you want first, you need to do it this lap. Ja, det er godt set. Den kan lige gå, den der. Der var lidt for meget fart på, men jeg blev nødt til at komme lidt foran. Eller sådan mere fart på. 5 second gap between you and second place. Zone in on taking that position. 5 sekunder er så meget i racer, eller billøb, racerløb. Det er jo samme. Ej, det er altså ikke godt, det der. Det er fordi, at altså, de når bare pisse hurtigt at køre væk.
Åh, fuck af, mand! Kom nu! Nej, du må ikke køre over græsset, og det er sgu ikke med vilje, mand. Ja, vi har tabt, eller... Ej, nu kører han kræftem ikke ind foran mig. Take that place back. Ja, så skal jeg nok. Åh, det bliver spændende. Ja, det var ikke så godt det der. Jeg tror lige vi tager et race til, og så hvis den ikke bliver bedre, så sætter den altså ned. That was a strong finish. You managed to pass an objective. Good going. All right, you're going into the next round with a real fighting chance of podium. Okay, så hvad ligger vi så? Hvad overall? Nå, okay, det kunne man ikke se. Hvad fuck sker der? Hvad laver den, mand? Jeg ved ikke, om I kunne se det der Steam shit. Sådan der. Jeg ved ikke, om I kunne se det der, at den skulle gå ind på Steam og muligt fedt. Lort. Fisse, John! Lad os da så se, hvad så? Det er altid noget, altså. Vi er da kommet i top 3 hver eneste gang. Jeg tror ikke... Enten er der kommet først eller anden plads. Jeg tror, jeg aldrig nogensinde har kommet på topladsen før nu, ikke? Og der er en til runde. Hvorfor skal vi også starte så lavt nede, når vi ligger sådan i top 3 i sådan en overall? Ting. Åh, jeg hader den bane her. Jeg tror faktisk, det er nogenlunde den samme. Jeg tror faktisk, det var den samme, hvor man bare kører den anden vej i stedet for. Jeg ved det sgu ikke. Prøv at se, hvor hurtigt han kører deroppe, mand. Han ligger bare forrest ud til. Jeg bliver til at bare... Nej, jeg gider sgu ikke. Det gælder om at komme hurtigt op så hurtigt muligt, og så når de at køre væk, og så kan man ikke hente dem. Kom så. Motherfucker. Fuck, det er nede med det her. Så nu skal vi passe på. Undskyld, jeg snakker ikke så meget, men jeg koncentrerer mig altså virkelig meget nu. Fuck, det er godt det der, mand. What the fuck, man? Hallo, hans bil kører over der. Meget sammen. Vi kan nok godt nå at vinde den her. Hvis vi satser. Altså sådan rigtig meget. Hvor har kæft, han kører over det ham der John der. Husk du, vi har den her runde og så en til, ikke? Åh, det var godt det der. Det pæs er ikke glad. Men altså, det skal man jo også være lidt, ikke? Man skal jo have lidt selvtillid. Satan, jeg kan kende ham, mand. Ej, vi ender stille og roligt ind på ham. Nu skal vi tage det her sving perfekt. Kom så. Ja, sådan der. Sådan der, mand. Jeg er god til det sving, det de to der. Nu har vi ham sgu. Nu tager vi ham i den næste runde. Nå, hold kæft, der kører han over det. Nå, jeg sød. Fuck, jeg satte de andre af, mand. You just set the fastest lap time this race. Ja, jeg kørte sgu også godt der, det må jeg sgu sige. Men det her, nu kommer sgu lidt mere konkurrence i det. Det er det her, vi skal have, i stedet for det andet noget, hvor man bare kører frem. Med det vunds. Og så fucker jeg det op. Og så faldt jeg. Det var ikke særlig godt det der. Men jeg bliver nødt til at komme hurtigt op til ham. Jeg skal bare ligge så tæt på ham som overhovedet muligt.
Og så tager jeg ham i det gode sving der. Jeg skal faktisk, skal køre før det, fordi jeg tror faktisk, han tager mig på langsiden. Fuck, man. Kom så. Det bliver spændende, det her. Fuck, det bliver spændende, man. Så. Ej, det tæller ikke. Jeg faldt. Jeg skal lige lidt længere ind. Sådan der. Fuck, nu er jeg med det der. Nu har vi sat ham af. Du burde nemlig ikke kunne hente os. Han burde ikke kunne ændres. Jeg ved det sgu ikke, men han burde ikke kunne ændres. Ej, sådan, man. What the fuck? Sådan der. Nu har vi optaget omkring 21 minutter, så det skulle være tid til, vi stopper. Så tusind tak, fordi I så med, og bliv hængende for mere. Grit 2, så indtil næste gang. Hej, hej.